Han vil også se lidt fodbold, ikke? Magnus Berg ved 12'er. Magnus, kald på den. Kom med, Magnus. Kom med. Jeg har jo gået til det forsvarende. Godt, Jakob. Nej, der er rødt. Yes, ind i den. Oi, kom igen. Godt slået, Victor. Ja, det gør jeg da også. Mikkel, det er pisse! Kom ind forbi her, Mikkel. Du er det tæt! Venstre bak!
Mikkel, det er klasse igen. Ej, for satan, Mikkel, du skal væk der. Kom nu ind i den. Kalle! Vil du have det halvt rigtigt? Ja, det er flot. Op igen! Og så er det flot bedre! Viggo! Så er det kæreste! Tak, kæreste! Johannes! Sæt hjælp til! Viggo! Viggo! Flot derude, Barney! Barney!